I'll fuck you up the ass. You can stick it up your own asshole. I would if I could. Der er nogle mennesker, der er over andre. Der er nogen med særlige kvaliteter, som er født til at være ledere og førere, og som skal bestemme over de andre. Og så er der nogle mennesker, der ikke rigtig har de samme evner, ikke har de samme gener, og derfor selvfølgelig er lavest i hierarkiet og ikke kan yde det samme som de mennesker, der står øverst på rangstigen. Det er en helt klar forståelse.